forestille dig en bondemand, som hedder Ismail, som med den her gummiged, vi ser her. Bulldozer kunne man også kalde det, har gravet 19 tons jord frem af det her område, vi er i Palæstina. Og det har Hiba og Alaa så været med til. Jeg var der også. Og vi har ligesom gravet i det her jord med den her gummiged og puttet jorden ned i nogle store transportsække. Skal de køre herfra ned til vandet med en stor lastbil, og så skal de med skib videre til Nørrebro.